hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til endnu en video. Inden der video lige helt startede, der vil jeg gerne lige undskylde for, at jeg ikke har uploadet her på det seneste. Jeg har bare haft rimelig travlt. Men jeg begynder snart at lave mange flere uploads igen, og begynder at streame lidt igen. Men lad os bare vende videoen. Så det første spørgsmål her, det kommer simpelthen fra Frederik, som spørger, hvad er din killerkort? Min killerkort lige nu, den er i squat, og den er på 28 kills, og jeg har faktisk også en video på min kanal, du lige kan smide den se. Det næste spørgsmål, det kommer simpelthen fra Jamie, som spørger, hvor gammel jeg er, og det er meget simpelt, jeg er 13 år gammel. Videre. Næste spørgsmål her, der står simpelthen, går der Vitus i samme klasse? Ja, mig og Vitus går i samme klasse. Vi går begge to i 7. A, som er en international linje, hvor vi snakker engelsk primært. Så ja, mig og Vitus går i samme klasse. Videre. Det næste spørgsmål kommer simpelthen fra den danske noob, som spørger, hvor lang tid har du spillet Fortnite? Jeg startede ud med at spille Fortnite tilbage i season 1, hele vejen indtil nu, som jeg kan vist godt sige, at jeg har spillet Fortnite i rimelig mange måneder. Og så inden vi selvfølgelig lige runder den her video af, der vil jeg meget gerne sige 1000 mange gange tak til en af mine dejlige moderatorer, som hedder Mikkel. Han har giftet mig det her skin, som jeg så spiller med i videoen. I kan se det lige nu, det er kaktusskinnet, og det værdsætter virkelig meget, så 1000 tak for det skin, Mikkel. Men så husk nu, hvis I kan lide videoen, må I meget gerne smide et like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Og jeg ved godt, at den her video den var kort, men jeg håber, der kommer nogle længere videoer i fremtiden. Og så må I bare have det godt alle sammen. Ses.